Indslaget er præsenteret i samarbejde med JBL Quantum. Hej og velkommen til Spilnyhederne, der i dag blandt andet byder på lidt til dem, som måske er på udkig efter nogle lukrative glitches. I lukrative glitches i Pokémon. Ja. Så er der også lidt forskelligt om Sony, faktisk to om Sony. Både med noget Kina, og så også noget med noget shovelware, okay. Som er et underligt koncept. Men det kommer vi ind på lige om lidt. Og så er der også noget lidt om God of War, fordi vi kan jo ikke lade være at snakke om God. Selvfølgelig kan vi ikke det. Så velkommen til Spilnyhederne, uanset om du måtte se dem på vores hjemmeside, YouTube-kanal, TV-kanal. Så er det smukt, du følger med. Og som altid, så vil vi rigtig gerne have din input. Men Martin, fyr den af. Vi skal starte med, at Sony de har haft et projekt, der hedder China Hero Project. Og det er så et projekt, hvor de har valgt at investere en masse penge i kinesiske spiludviklere, både små som store. Og det har de ved at sige, at det kommer de altså til at investere endnu flere penge i. Mm-hmm. Og hvert projekt kommer de til at investere, hvad der svarer til, cirka 1 million danske kroner ekstra. I forvejen, ja. Fordi det her projekt, det var lidt noget, der var op at køre før corona, men det har været lidt på dvale. Mm. Nu er det altså kommet op igen, siger den kinesiske Sony-person. Han hedder Baobo. Baobo, ja. Baobo, ja. Klassisk Baobo. Og det har blandt andet været det, der har ligesom givet Sony deres eksklusive aftale med det spil, der hedder Genshin Impact. Ja. Kan du ja, det kan godt. Sindssygt, ja. At det bare bliver så stort op. Ja, det er sådan gratis, ja. Gratis spil, som folk spiller. Ja, men det er det, som også de andre ser lidt skævt til, er lidt misundelige på i virkeligheden. De andre, det er så skørt. Ja, præcis. Microsoft er misundelige på det, og da vi var nede på Gamescom, så var der en kæmpe scene til det, og det regner vi jo slet ikke med, for det er jo sådan lidt for østligt til min smag, måske. Ja. Men det er i hvert fald gået rigtig godt for dem, så i fremtiden, så kommer der til at udkomme nogle flere spillere ud, blandt andet noget, der hedder, nu skal vi se, Lost. Mm. Lost Solar Side, og så også et eller andet skydespil. Men det er i hvert fald Kina. Der er masser af penge på det marked der, og Microsoft, de kommer også til at udvide på det marked her. Men det er i hvert fald Sony, vi lige snakker om her, deres fremtid. Vi ser det her, de har ikke vist så meget for det. Det skulle komme i 2024, og så skulle det være, det er jo sådan lidt en Final Fantasy 15-klon. Det ser jo meget cool ud, synes jeg. Ja. Så må ikke vi få en masse nyt at se fra Kina. Det er altså begyndt at være det helt store, man snakker om, synes jeg. Åbenbart en stor trend, og sådan selve sådan det der look på spillet der, ikke? Som er meget Final Fantasy-agtigt. Yeah. Jeg forstår godt, at de investerede i Kina, det er kæmpe marked, ikke? Og altså, der tror jeg sgu nok, at vi er jo en lille provinsby i Kina. Yeah. Altså, jeg kan godt forstå, at de måske satser deres penge der frem for. Men det er også lidt sjovt, for vi peger jo fingre af Microsoft, som lige har opkøbt Blizzard, og så foregår der så mange ting, som er lidt mere shady over i Østen fra Sony af, som vi ikke snakker så meget om. Nej. Ja. Men det er vel også Sony, der er rigtig god til at pege fingre af Blizzard og Microsoft. Det er dem, som bliver, hey, det må ikke. Det er jo fordi, det er en af de helt store. Ja, præcis. Nej, men det er kun godt med noget konkurrence for os i hvert fald. Ja. Men vi skal videre til en nyhed om det nye Pokémon. Ja. Hvor Scarlet og Violet, hvor der er blevet fundet en ny glitch, som gør, at man kan kopiere eller klone sin, ikke kopiere, men man kan klone sin Pokémon. Mm. Så hvis man finder en sjælden Pokémon ude i naturen, så kan man altså, hvis nu den er shiny, så er ærligt talt ikke helt med på den nye Pokémon, fordi hvorfor kommer de og bliver shiny, jeg ved det ikke. Men hvis man finder en shiny, som er stærkere end de andre og mere sjælden, så kan man fange, løbe tilbage til byen, og så save og luk spillet lynhurtigt. Mm-hmm. Og så hvis man så er det som om, hvis man ikke er mødt på en loading screen og åbner spillet igen, så kan man altså gå hen til det samme sted, man fangede den shiny, og så er det præcis den samme shiny, der er der. Ja, så man kan så simpelthen hope shiny op. Bare sådan et ren shiny hold. Jeg ved ikke, om det er godt. Michael, han har fortalt mig, det er godt i hvert fald. Ja, det er fedt. Ja, men som jeg forstår det, så er der rimelig mange mærkelige glitches og bugs og alt muligt andet i den nye Pokémon. Så det kan da komme til fordel for os spillere. Ja, og det har jo så, hvad jeg kalder en game-breaking glitch, uden at den rent faktisk udvikler spillet. Det er simpelthen på den måde, at det bliver for nemt. Det bliver spændende. Det er ret sikker på. Ja. Ja, så jeg ved ikke, hvor lang tid den kommer til at være der, den glitch, eller om det er bare noget med at skynde sig at boot sin Switch op, og så fange så mange shiny, man nu kan. Men de er ret sjældne, tror jeg. Ja. Det kører. Men det virker også med andre Pokémon, som ikke er shiny. Det kunne være sjovt at høre jer. Er der nogen af jer, der allerede har fundet den her glitch her, og har I udnyttet jer af det? Og hvor mange shinies har I så? Ja, men det er jo den samme shiny, man får. Så det er bare sådan, 722! En shiny pigeon, så kører man bare. Jeg ved ikke, om det er en ting. Jeg håber, Michael han kan nægte om i produktionen.
Nå, hvad hedder det? Vi skal videre til nogle kontroversielle tweets, som vi, der er jo altid. Jeg, jeg synes, der har været mange kontroversielle tweets de seneste uger efter Elon Musk han har overtaget. Ja, men det er altså, og det, jeg synes jo, det er lidt sjovt, for det er jo gravet frem, det her. Det er en af talspersonen, han hedder Brian Wagner fra Marvel Avengers fra Crystal Dynamics, som der er simpelthen nogen, der har gravet fat i nogle gamle tweets. Ja, det kan jeg godt huske, der har været noget med. Ja, og det er altså hele vejen tilbage i 2011, og fra 2011 af, at han har skrevet nogle både racistiske og nogle homofobiske tweets. Og det er altså så åbenbart kommet frem nu, og hvis man kigger lidt på det mere nyligt, så i 2020, der skrev han om en Trump-voter. Mm. Og man skal selvfølgelig have lov til sine politiske holdninger, men jeg ved ikke lige, hvad han sagde det i sammenhæng med. Hvad har vi sagt til det? Er det unfair? Han har ikke fået sparket. Det ved man i hvert fald ikke fra Crystal Dynamics, men han er i hvert fald ikke længere det offentlige person for Crystal Dynamics. Mm. Om det skal have konsekvenser, det man har gjort i fortiden. Det er svært, synes jeg. For jeg synes godt, at de seneste par år her, det er helt sindssygt, hvad man ser, at der har konsekvenser, som er sket for 10, 20, 30 år siden, ikke? Mm. Jeg synes virkelig, det er svært, fordi jeg har helt sikkert også lavet fejl. Det har du helt sikkert også. Ja. Hvis man skulle blive straffet for dem nu, fordi at tiden er en anden og sådan noget. Mm. Men selvfølgelig, hvis han har været racistisk i sin holdning og sådan noget, det er aldrig pænt uanset det. Han har været ude af undskyld og så sige, at han er ikke bare den samme, som han er ikke den samme længere, som han var dengang. Nej. Og han er meget ked af det over, han har stødt nogle af hans community, hans kollegaer eller hvem han nu har stødt. Så det er jo... Men hvad synes du? Altså, er det fordi... Ja, det ved jeg ikke. Altså, han blev ansat for Crystal Dynamics i 2021. Ja. Og det er jo ligesom det seneste snavs, man finder, det er 2020. Ja. Så det er jo længere tilbage, end hans post. Og så helt fra tilbage til 2011, siger du? Ja, ja. Men altså, det der... Han har jo ikke sagt noget, mens han arbejdede for Crystal Dynamics, som har været noget snavs. Nej. Det er jo før det. Og så en anden ting er, at det er vel hans egne private du ved, statements. Ja, det må det jo så være. Men på den anden side... Men jeg forstår godt, at han ikke er talsperson længere, men de har ikke udtalt, om han er blevet fyret eller ikke. Nej. Og det er også der, den ligger. Fordi det er også meget at vende det hele på hovedet, at hele hans liv, han skal ud og finde nyt job og alt muligt, hvis han ikke har gjort det noget snavs, mens han har arbejdet der. Ja. Ja. Det er en diskussion til en anden gang, tror jeg. Hvad synes I? Ja. Vi skal videre til noget, apropos snavs, så skal vi til noget, der hedder shovelware. Ja. Som er... Altså, det er bare fyldt på Steam og på hvor end man nu kan finde sit spil, og PlayStation, de har altså valgt at gøre noget ved det. PlayStation Store, de har valgt at bande det, der hedder shovelware, og det er sådan nogle spil, som fylder, koster 10 kroner, og så er det bare skrald. Ja. Yeah. Der er blandt andet en, der hedder The Jumping Quesadilla, hvor det gælder om at hoppe som en quesadilla. Og ved du hvad? Det er da genialt, det der. Er hele fiduksen i det, ikke? Prøv at se, det var et trophy, der kom der. Der kom et trophy mere. Jeg så en video om med en gut, der lige undersøgte det her. Han fik altså 5 Platinum Trophies, de sværeste trophies, man kan få på PlayStation, på 5 minutter. Yeah. Ved at købe de her spil, de kostede 10 kroner stykket, så skal man hoppe 100 gange, så popper der altså et Platinum Trophy op. Så der er nogen, der er bare trophy hunter, som bare... Ja, fordi så kan de stige i rang, og alt muligt. Bum, der var altså lige et... efter han havde hoppet. Det er endda nogle af de spil, der så lang tid. Det kræver bare, at man hopper. Men der kommer altså måske også et Platinum Trophy her. Det er dumt, synes jeg, fordi det, efterhånden kan man jo... Der ser vi det poppe op. Nej, hvor er det sindssygt. Det er sindssygt, ja. Nu kan man jo bruge de her Trophy Hunter, man leveler op og kommer i højere level, eller hvad ved jeg. Og især det her PlayStation Stars, det her loyalitet. Det her er et andet spil, der hedder Stroke the Tortoise. Så man skal simpelthen bare trykke, og så ærer man den, og så får man bare trophies hele tiden. Det betyder altså... Det er altså mange strokes, man skal have for den der trophy dog. Det betyder altså, at man kan få alle de her sindssyge trophies på ingen tid, og man kan level op på det her PlayStation Stars. Og vi ved, at når man er i højt level PlayStation Stars, så får man bedre kundeservice. Og nogle af de her spil kan... Altså noget af det bliver omdannet til penge, og... Altså, jeg vil sige... Andre spil. Hvis man har børn derude, og... altså, jeg vil gøre det. Jeg vil sætte min lille barn til bare at sidde og kæle på skildpadden for. Okay. Jeg kunne stige i rang. Altså. Det er det verdens kedeligste spil. Ja, helt sikkert. Og det er da sindssygt, at det overhovedet findes. Ja, det er absurd. Men det er tidspunktet i forhold til Sony regerer. Det er jo det, der er lidt mistænksomt. Fordi det er det her loyalitetsprogram, der kom ud for et par uger siden. I hvert fald i Danmark, og også over globalt. Og nu står de ned på det, ikke? Prøv at tænke, hvor lang tid alle de her lortespil, de har ligget, shovelware, som det hedder, bare ligget og fyldt, og været et problem. Det er også et problem på Steam, det er et problem alle steder. Men det er først nu, hvor der er konsekvent for Sony, at de gør noget ved det. Ja, det er klart. Men det er et hele tiden et problem på Steam, synes jeg. Folk køber mange spil, og så ligger det bare og håber sig op. Ja. Det er vel ikke kun de her lorte shovelspil her, altså.
Men jeg vil i hvert fald sige, klart, at nu ligger Sony mærke til det. Ja. Hvis jeg bruger 45 timer på at få et Platinum Trophy God of War, og når der er en, der får 5 Platinum Trophies på 5 minutter, så er jeg altså altid lidt bitter over det. Ja. Jeg går op i det, det gør han overhovedet ikke. Mr. Sunshine kan blive sur. Jeg kan godt blive bitter. Nå, apropos God of War Ragnarok, så lavede jeg lidt en segue her, fordi at Eric Williams, som har instrueret det seneste spil, han har altså været ude og skrive... Han græder, fordi jeg sidder lige og græder lige nu, for det ved jeg med God of War, det virker. Ja, man sidder og græder over, hvor fantastisk et spil man har lavet, hvor glad man er for modtagelsen. Ja, det, han ikke det tror jeg også helt sikkert. Der var en anden nyhed, som vi lige tager her. Der bare, for et par måneder siden, så troede de jo aldrig, at spillet ville blive godt. Nej. Så det er jo meget positivt. Ja. Han har så været med i en podcast, der hedder Spoilercast, hvor han udtaler først og fremmest, at der kommer nok ikke til at komme nogen DLC, fordi at holdet de lærer sig alt ind i spillet her, og der var heller ikke nogen DLC til det forrige spil. Så der kommer nok ikke nogen DLC her. Og så har han været ude at sige, hvis han skulle instruere et nyt spil, et andet spil, så vil han rigtig gerne have Castlevania IP. Ah, fedt. Ja, og det er jo lang tid siden, vi har set Castlevania-spil. Mm. Det er jo hele vejen tilbage til sådan noget Lord of Shadows, som mindede rigtig meget om God of War dengang. Så jeg er sikker på, at der er rigtig mange fans, der kunne tænke sig. Også fordi, så kunne Castlevania virkelig få den nyk op, tror jeg. Hvis man kunne arbejde lidt på de samme metoder, man prøver at gøre derfor, ikke? Ja, hvis det er ham Belmont der, man spiller, han fik samme behandling, som Kratos gjorde. Ja. Det var altså ret svedigt. Har du noget, som du tænkte, det kunne være fedt, hvis Santa Monica tog det op? Hvis man skulle tænke det der, Castlevania er et godt bud, synes jeg. Vi har også talt meget om Konami, hvad de kommer med, og hvad de ikke kommer med, og sådan nogle ting. Så det kunne være et super godt bud, hvis det skulle være nogle af de der gamle spil. Kan du huske et spil, der hed Kid? Jeg tror, det hed Kid Icarus, eller Icarus. Også gamle Nintendo-spil. Yeah. Det kunne være fedt. Det er kun, hvis man er plus 25 som mig, om du husker det. Det brugte meget. Plus 25. Ja, vi er til at spille, synge nynne, cellemelodi, men... Jeg kunne ikke lige komme på den der Kid E. Jeg siger altid Kid Icarus, men det hedder vist Kid Icarus. Ja, jeg er slet ikke mere på den, desværre. Nej, det er plus 25. Jeg tror, du sagde ikke 45 mere nu. Nej, 25. Så havde vi sådan en lille flitspur, så kunne man sådan... spille rundt sådan nogle... Genialt spil. Det måtte gerne komme i en Santa Monica Studios udgave. Det kunne være fedt. Han er blevet voksen, har kæmpe skæg. Og det er også Christopher Judge, der lægger stemme til ham. Det er også bare Kratos. Ja. Nå, fedt, mand. Ja. Jamen, I må skrive, hvis der er nogen, som I tænker kunne være fede at lave... få den her reboot af Santa Monica. Men ja, det var dagens nyheder, så kommenter, hvis der er noget, vi synes var fedt. Og så ellers så ses vi bare næste gang.